Hej alle sammen, og velkommen tilbage til vores Minecraft på dansk. Ja, sidst vi lavede dag, så lavede vi, vi lavede ikke, vi overtog det her lille hus, der allerede var lavet til os. Så, jeg må lige sætte noget. Game, ambient and environment, jeg sætter den ned på 50. Friendly creeps of blocks. 50 også. Jukebox, den der, kan vi lige så godt gå ned med. Musik også ned med, jeg vil ikke have noget. Sådan der, af med den der, godt. Den der, der skal ned på 30. Hostile creature skal komme ned på. Ja, sådan der. Det lyder stadig lidt højt, men det skal vi nok finde ud af. Okay, vildnis, ja. Ah, det er et meget dejligt sted, det her. Der er tre derovre, som jeg gerne vil over kigge på. Og der har vi bjerget, har vi? Jo, det er derovre, den vej, vi kom fra. Så vi skal derovre. Velbekomme. Jeg tror sgu det der, det er det træ, vi leder efter. Det med spindemæl på. Så skal I bare se. Jeg skal bare passe på, fordi så kommer der også edderkopper. Kom. Hey! Hej, små fyre. Små goblinger. Hopgoblinger. De kan godt lide at være herude. Okay, er det... Er det olie? Det tror jeg, det er. Ja. Hold din kæft. Ja, det er det. Det er det træ med spindelvæv på. Det store træ med spindelvæv på, kan jeg se der. Der er spindelvæv lige der. Så der skal vi passe på, fordi der kommer der edderkopper frem. Oh, goddammit! Åh, for søren også, de dumme lille dyr! Okay, jeg kan ikke... Jeg går bare sådan her i stedet for. Ja, vidste det. Åh, du Gustav, jeg har selvfølgelig ikke lavet en ting, vel? ...1129 meter. Sjovt. Det kommer til at blive sjovt. Nå, ved du hvad, jeg laver sgu en... Det her, det er gummitræ. Det kan jeg ikke bruge til noget som helst. Jeg går herned, og så laver vi sgu en båd. Ah, jeg skulle have lavet en båd, eller ikke en båd, undskyld. Jeg skulle have lavet en seng for Søren. Ah, progress! Nice! Tak for det. Godt, så gør vi sådan her. 1, 2, nej, vi behøver kun én, men det gør ikke noget. Gør vi sådan her.
Ah, vi bare har... Oh. Ind til her. Godt. Sådan der. Så tror jeg, det er ved at køre for os her. Så. Så burde det ikke tage os mange sekunder at komme derover til. Prøv at se, hvor hurtigt vi sejler nu, mand. Hoj. Ah, ja. Forhåbentlig, vi kan sejle så tæt på som overhovedet muligt. Åh, oh, okay, det... Åh, oh, okay, det vidste jeg ikke. Man kunne... Pas på på de der åkander der. Hvis man kører sejler ind i dem, så smadrer... så smadrer båden. Hvad i alverden er det? Det ligner sådan nogle runde... ting nede under her. Hvad er det her? Er vi så, det er en den vulkansten. Okay. Vi prøver sgu at sejle udenom her. Se alt det koralrev dernede, mand. Høj. Ej, hvor er det flot, mand. Halløjsa. Haha. Vi kan med min sejl udenom det. Ja, se. Viser det. Ha! Du kan sgu ikke narre mig, det kan du ikke. Men normalt så burde de der, man ikke, man burde ikke kunne høre dem der. Så de har i den her mod her har de gjort sådan, at man kan høre creepersne. Det burde man normalt ikke kunne. Hens navnet Creeper, det betyder at være stille og lydløs. Så på grund af, at vi kan høre dem, så... Okay, hvad er det her? Ah, kartoffel. Kartoffelbønnen. Okay. Der er en til de der auranoder. Okay. Forhåbentlig vi kan sejle tæt på som overhovedet muligt herovre. Åh ja. Det går der. Der er en til. Sukkerrør. Godt. Det er godt, jeg ved, de er der. Ja, se. Og ham der skal man ikke kigge på, så er det, han bliver sur og kommer efter dig. Ja. Så må vi. Der har vi fårene, som vi skal bruge. Og bum. Og hvordan det er. Kom så, I små bæster, jeg skal ædre med magi jer. Okay, ham der. Åh, gider ikke have noget med dig at gøre.
fik dig. Og det var bare her, hvor jeg døde, fordi at der kan du se de her små erfaringshaløjser her. Fandt mange gode ting her. Jeg havde også kommet væk herfra. Okay, J. Der er nogle skeletter lige bag ved os. Okay, vores hus er lige der. Så vi gør lige en, gør sådan her. Så siger vi, forsvind. Godt. Nå, Mr. Skelet. Ha! Hey, kartoffel! Nice! Der er vi ikke behøves for, fordi vi har kartoffelbønner, men det er altid godt at have en kartoffel. Og heldigvis edderkopper gider ikke at gå efter dig, når det er dagslys. Lad os se, hvor er vores hus? Det er derovre, er det? Jo, det er det. Hvor er lige vandet her? Yay! Ja. Hopsedas. Der er et får derovre, og der er et hus. Oh. Ups, så kom ikke. Man skal tage det med, man skal tage det med en fåreklipper saks. Okidoki. Okay. Ved du hvad, vi tager og gør sådan her. Jeg har lige lavet en sti rundt omkring huset her. Så man kan komme ind og ud her. Okay, op med alle de her gode ting og sager her. Standard binding agent. Used in alchemy. Så weak binding agent. Okay. Jo, bare for blood magic af. Og dem. Og alt det der. Sådan der. Kartoflen op. Vi skal have alle frøene ned. Hvad har vi her? Vi har gulerød frø. Kartoffelfrø. Og almindelige Minecraft seeds. Warning boots protection. Beskyttelse 0. Det giver ikke noget beskyttelse. Ingen grineren. Havde vi ikke? Jo, vi har her. Yes, godt, så kan vi lave godt med mad til os selv. Sådan der. Ja. Yes. Ved du hvad? Lad os se her, hvad kan vi lave? Vi tager lige den her, og sådan to her. Faktisk så tager vi sådan der. Sådan der, og sådan der, fordi man løber rimelig hurtigt tør for dem her. Sky of Binding. Det ved jeg ikke. Det ved jeg sgu ikke lige, hvad jeg er. Ja.
Ved I hvad? Jeg tror lige, jeg tager sgu lige og laver det her. Det pøs ikke at sidde og glo på, mens jeg gør det her. Så jeg er straks tilbage, når jeg har fået lavet lidt af det her. Så ses lige om et par minutter. Eller for dig kun et sekund. Sådan, så er vi tilbage igen. Vi har lige fået udryddet en del her, faktisk. Sådan, så vi er sådan relativt klar på at udvide vores lille sted her. Så skal lige have sat alt det her op. Prøv at se alle de her frø og ting, vi har fået. Fået masser af de her birketræer. Og de her blomster her, mystical flowers. Nu må se... Industriel hamp.
Belladonna Seeds og Mandrake Seeds. Der er også sniklokkefrø og vandartiskok. Ja, frø. Godt så. Alge. Okay, lad mig se her. Tin. Kan man lave en spand ud af tin? Det kan man. Men skulle jeg lave ikke den der først? Okay, vent lige 2 sekunder. Jeg skal lige prøve at se. Jeg har 2 stykker af den her. Kan jeg lave? Det kan jeg. Yes, skide godt. Så laver jeg spanden ud af tin. Sådan der. Så skal vi bare have fundet et får. Lad mig se her. Gå op her og kigge. Der er skud på stykker. Der er mange, der bare vil dræbe fåret, men jeg vil hellere bare gøre sådan der, fordi så er jeg sikker på, bingo, så får jeg det uld, jeg skal bruge. Plus at, se, der var 3 stykker uld på 1 får. Den er fanget der. Fedt nok. Ja, det er den her, du skal bruge. Ja. Okay, lad mig se her. Det her, det er en høj. Og det her, det er bare en normal mystical. Den giver 2. Så en høj skulle gerne give 4. Haha, yes. Godt. Nu er det ved at blive nat igen. Så tiden dog går. 1, 2, 3. Op med det ud, op med den der. Godt. 3 i bunden, 3 over top. Værsgo, et succes. Og så kan vi sove. Sådan, så bliver dagslys igen. Nice. Skide godt, Egon. Nå, nu skal vi have fundet noget vand. Vi skal have fundet noget vand, som vi kan... Og det har vi jo lige her. Ej, hvor er vi dog heldige. Okay, så skal vi lave noget, der hedder en evighedsbrønd. Og hvis I ikke ved, hvad det er, så er det, når man tager... bare vand her. Og så laver man sådan her. En 2x2 firkant sådan her. Og så tager man vand der i den side af firkanten. Og vand i den her side af firkanten. Så kan du se, så bliver det ligesom stille vand. Og så kan du blive ved med at tage. Blive ved med at tage hele tiden. Godt. Så skal vi bare gøre sådan her. Så gør vi... Vi laver lige... Vi skulle lige nødt til at lave nogle flere. Ja, så kan man se alle de forskellige ting, man kan lave. Det er nødt til at lave nogle flere af dem her. Godt. Husk at lukke døren. Så tager vi lige og gør sådan her. Sådan der. Og hvis du har tænkt dig at spørge, hvorfor jeg gør det her. Det er fordi, at jeg laver vand herinde under. Så er den første vandblok der, så kan du se, så flyder det. Og en vandblok flyder altid for 8 lang. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Så for at vi kan blive ved med at køre den her, så siger man 1, 2.
2 og 3. Sætter vandblokken der. Tager den i midten. Siger 1, 2. Der. Og sådan kan du blive ved med at gøre det. På den måde laver du for evighedsvand. Sådan. Og så tager vi så bare og gør sådan her. Sådan. Så stopper vandet. Men der er vand indenunder her. Så er det så, at vi lige skal lave et nyt stykke værktøj. Så skal vi lige have lidt flere. Vi tager de andre stykker her. Op med dig. Dem her kan vi ikke bruge til ret meget. Nej. Og plus vi har masser af træ her. Så vi gør det bare sådan her. Ja. Op med dig. Gør sådan her. Så laver vi lige et nyt stykke værktøj her. Det som kaldes en le. Eller en... Så derindunder, der er vandet. Sådan. Men, ja. Så kan du så, kan se. Jorden bliver mørk. Det betyder, at jorden opsuger vandet. Og bliver god til at dyrke på. Og så siger vi så sådan her. Sådan der. Man kan faktisk gå fra den vandblok af, altså 1, 2, 3 og 4. Men på grund af, at min dør den er der, så vil jeg gerne lige have de her tre at kunne gå på. Så det her, det er fint nok. Det er mere end rigeligt, hvad vi har brug for. Så tager vi lige den der op der, de der op der. Så tager vi alle de her frø her, vi kan bruge ned. Sådan der. Så kan vi sige... Der. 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 Og der. Sådan. Så har vi alle mulige former for frø her. Så kan vi så sige sådan der, og sådan der, og sådan der. Sådan der. Så skulle det gerne gro rimelig godt og grundigt. Er det allerede middag, mand? Oh. Ja. Ved du hvad? I kan godt gøre sådan her. Sådan der. Der. Vi graver sgu bare alt det her ud herover. Sådan der. Man kan godt. Man kan godt få lov til at gå på det her. Man kan sagtens gå på det, uden der sker noget. Man må bare ikke hoppe på det. Haha, sådan. Godt. Så tager vi så, vi tager sgu lige en spand med vand her. Vi kan bare tage et eller andet sted her. Så går vi lige herover. Sådan der. Det er en hurtig måde er at fjerne alt græsset her på. Og vi får ting og sager ud af det også. Der er en gris og en ko herovre. Sådan der. En masse dejlige ting her. Og ja, hvis du har tænkt at spørge, om tingene her gror tilbage igen, så vil jeg normalt have sagt nej, det gør det ikke.
Men jeg er ikke sikker på det i den her mod, som vi sidder og spiller her, i den her modpack her. Det kan godt være, at det er i. Jeg har ikke lige set, hvad for nogle slags mod, den er kommet, eller der er med i her, så det kan sgu godt være, at det gror igen. Det kunne være sejt, hvis det gjorde, men jeg er ikke 100% stensikker. Jeg ved, at der findes mods derude, der kan gøre det, men lige indtil videre, så har vi dem ikke på her. Ja, træet har i hvert fald groet. Ej. Bambu. Skud. Bambuskud. Åh, ja, det er rigtigt her. Okay. Op med dig. Barley. Nice. Okay. Alle de her. Pøvs vi ikke. Okay. Op med dig der. Så tager vi alt det med herop. Okay, hvad var det her? Det var potato, carrots, potato, barley, potato, normale frø. Det er bare normale frø, det her. Og så har vi dem her, så har vi... Vandartichokes, det er rigtigt, de skal gro i vandet, ja. Der har vi carrot seeds igen. Har vi dem der. Og så har vi... Mandrake root. Okay. Instrueret hamp her. Så tager vi sgu lige lidt mere af dem der. Sådan der. Åh, du godeste, det kommer til at blive sjovt, det her. Nå, der er gulerødder, mand. De er allerede groet. Sådan, mand. Også der, mand. Den er allerede ved at gro nu, mand. Hey, hvad så, lille grisi? Jeg ved ikke, vil du have en... Hvad er sådan en her? Uhuhu. Og det var utroligt så hurtigt, som tiden den går, mand. Kan kun sove om natten. Og ved du hvad vi gør? Vi tager den her. Ved du hvad, så tager vi alt, hvad der har med planter og træer at gøre. Sådan der, ja. Yes. Og så siger vi herover. Alt, hvad der har med planter og træer og mad ind i dig, ind i den her med dig. Sover vi lige her? Åh, ja. Sådan. Tager vi lige de ni her. Hej, grisebasse. Og så tror jeg, skulle vi... Ja, det gør vi. Det gør vi skam. Vi planter dem her. Hvordan der? Det går sgu hurtigt, det her, det gør. Ej, hvor er det godt, mand. Yes. Okay, nu tror jeg, hvis det er på tide, at vi får lavet noget ordentligt udstyr her, så vi kan komme videre i teksten her. Vi skal have en økse her. Sådan der, det er bare det. Lige indtil videre. Det kan vi også godt gøre. Sådan der, et svær til.
skal de bruge? Så skal vi have den her, så vi laver de fire der. Og så dem her, sådan. Og der, der. Godt, så går vi herud. Kigger vi lige lidt rundt her. Det her, det er der. Okay. Så der er vi. Vi tager skudskammen. Vi tager her. Jeg skulle være. Jeg skulle være sulte ihjel her. Et æble giver to af de der af gangen. Rigtig godt. Sådan der. Så gør vi sådan her. Sådan der. Og sådan der. Whoops. Hvor fanden er den? Der. Det er fordi, at jeg har på min mus, der har jeg knapper, sådan så jeg kan skifte hurtigt mellem de forskellige ting. Men nogle gange, så kan jeg godt komme til at trykke forkert. Og selvfølgelig er det der grus. Jeg gider ikke grus. Jeg gider bare simpelthen ikke grus. Se, grus, det falder ned. Appetit. Appetit, det er en kul. Ja, men appetit, det er ja, det kan jeg ikke bruge den til. Så må jeg nødt til lige at hey, fik vi lige lidt erfaring der for at have hugget lidt Nå, jeg kom ud fra det. Appetit, det er noget, man kan blande sammen med noget muld, og så får man noget rigtig godt gødning. Som du kan se der, hvad der står med det blå tekst. Forestry for Minecraft. Det er sådan, så man kan lave. Lyder som om, der er en hule i nærheden. Der var jern. Der er jern, sku. Og det kan jeg ikke lige brug den der til. Ej, hvor godt. Nå. Vi er nået op på 34 minutter. Så jeg tror sgu desværre, vi er nødt til at sige tusind tak for denne gang. Så ja. Nu vil jeg lige vise jer her. Skal lige have noget mere af det her træ her. Lige have et par stykker mere af dem her, sådan her. Sådan der. Så kan vi lave en ny stenøkse. Getting an upgrade. Og så skal vi så have. Nej, den skal vi ikke have, den har vi. Vi kan få en af dem her. Sådan der. Så skal vi herned, så skal vi have to af dem her. Sådan her. Og så tager vi dem her ud, og så skal vi så have en af dem her. Sådan der. Og så tager vi de seks, dem der. Tager alle sammen, så får vi 24. Og nu mangler vi rum. Ved du hvad, vi sætter dig deroppe. Ind der med dig. Vi har ikke noget kød, nej, det gør heller ikke noget. Okay, hvad så? Op med dem her. Dem har vi brug for. Dem der har vi heller ikke brug for. Dem har vi heller ikke brug for. Sådan der. Op med alt det der. Sådan der. Og
Ved du hvad vi gør? Så gør vi sådan her. Nej, sådan her. Laver alle dem her om til det der. Og så gør vi sådan her. Ja. Laver vi lige 18 stykker af det der. Det var dem her. Ja, jeg ved godt, det var de andre, jeg havde lyst til at starte med. Men jeg tror, vi tager dem her. Og det sjove ved de her træer, det er, at du skal bare sætte dem op ved siden af hinanden, sådan her. Sådan der, og de kan sagtens gro. Der er ikke nogen problemer der. Så tager vi og gør sådan her. Ja, sådan der. Så kan vi gå ned der. Godt. Nu har jeg kun 8 tilbage. Er det nok? Ja, det er det. Fint. Godt. Hvor er du, gris? Hvor er du henne, lille gris? Hvor er du henne, Grisemas? Du er derovre. Godt. Nu skal jeg lige vise jer en lille ting, inden vi går fra her. Jeg ved godt, tiden kører, men jeg er sådan lidt oppe at køre lige nu. Okay, hvor er du, gris? Det her, det kaldes en safari-net. Og der kan jeg samle grise op med dem og sådan noget, men det er kun en indgangsbro. Der var en kylling, der lagde det, ikke der? Sådan der. Hvor var den kylling? Det lyder som om... Hørte I det der? Plop! Det lyder som om en kylling, der lagde det, ikke gjorde det? Dagsblomster. Se, der er en kylling inde. Og der er et par stykker, kan jeg høre her rundt omkring. Der er den der, og så er der den der derovre. Den kan vi hurtigt få. Nightshade Premiers. Nightbloom Premiers. Okay, cool. Fedt nok. Nå. Okay, nu kan jeg ikke... Hvor er solen henne? Den er der, og den er på vej ned. Åh, du godeste. Nu er jeg ved at blive helt konfus her. Jeg kan høre et skelet ned i min tunnel. Der er et skelet hernede et eller andet sted. Okay. Der er sgu også en gris. Hey, du må ikke hoppe på mine afgrøder. Det kan jeg godt love dig for. Vent lidt, vi kan lige gøre sådan her. Kom så, lille gris. Hvordan kom du ud? Kom så. Kom så, det var godt. Kom så, lille gris. Kom så. Nå, ikke. Det var godt. En med sig. Hvor er den der? Jeg kan ikke hoppe over det, så kan du heller ikke. Fint. Sådan. Jamen, tak alle sammen, fordi I vil være med og kigge med. Og som altid, se jer på den næste side.